Hej og velkommen til Glenn og Mathias' guide til undersøgelsesdesign. Den studerende kan reflektere og etisk ansvarligt anvende forskellige undersøgelsesmetoder, der undersøger og udvikler pædagogisk praksis vidensgrundlag. Så, vi skal i gang med at lave en undersøgelse, men først må vi spørge os, hvad er en undersøgelse? En undersøgelse er en søgen på ny viden påvist gennem empiri. Det er dokumenterede antagelser, hvor vi konkluderer ud fra. Når vi ved det, er næste skridt undersøgelsesdesign. Det har vi designer vores undersøgelse, designfasen. Her er det vigtigt at stille sig nogle spørgsmål. Hvad vil du gerne undersøge, og hvordan vil du undersøge det? Hvad vil du gerne vide noget om? Hvordan vil jeg finde ud af det? Hvad er mine forventninger? Hvilke metodiske redskaber skal jeg bruge? Næste skridt er valg af emne. Når emnet er valgt, gælder det om at afgrænse det og finde frem til nogle problemstillinger, der kunne være interessante at dykke ned i. Et pro-tip er at undgå ja-nej-spørgsmål og prøve at udbygge din problemstilling med HV-spørgsmål. Det giver mere fyldestgørende undersøgelse. Når du har fundet frem til en problemstilling, skal det indsnævres til et spørgsmål. Det kalder vi undersøgelsesspørgsmål eller forskerspørgsmål, om du vil. Det er et overordnet spørgsmål, som man søger besvaret med en række arbejdsspørgsmål. Undersøgelsesspørgsmålet er et hjælpemiddel, der skal laves inden selve undersøgelsen. Et godt udgangspunkt er, hvad vil du gerne undersøge? Hvad vil du gerne argumentere for eller imod? Hvad vil vi gerne påvise eller bevise? Her kommer en række tips til gode undersøgelsesspørgsmål. Det er vigtigt at have klart hovedspørgsmål og underspørgsmål. Hav fokus på åbne spørgsmål, da det gør din undersøgelse mere bred. Det skal samtidig være kortfattet. Du må ikke gabe over for meget, da det kan gøre en undersøgelse meget bred. Den skal have mulighed for at argumentere. Den til at konkludere på. Og selvfølgelig skal den være fagligt relevant. Det skal være et ægte problem. Noget, der må undersøges, og som ikke lige kan slås op i en bog. Dårlige undersøgelsesspørgsmål. Vær opmærksom på, at dine undersøgelsesspørgsmål hverken bliver for brede eller for smalle. Vær opmærksom på, at der ikke er for mange problemformuleringer i en. Og pas på, at dit undersøgelsesspørgsmål ikke lægger op til en masse sidespørgsmål. I din undersøgelse kan du gøre brug af en hypotese. En hypotese er en påstand om faktiske forhold. Hypotesen skal be- eller afkræftes gennem undersøgelsen. Tak Mathias, det var meget informativt. Jeg vil gerne fortælle lidt om tilgangen til den undersøgelse du skal have. Der er 2 måder du kan gribe den her undersøgelse an på. Du kan arbejde deduktivt, hvor du ligesom finder noget teori og baserer din undersøgelse på den teori. Du forsøger at teste de antagelser som teorien gør med nogle konkrete observationer ude i praksis. Men du kan også vælge at arbejde induktivt. Det kan eksempelvis være, hvis du har svært ved at finde en undersøgelse, der drejer sig om det emne, du netop gerne vil undersøge. Så ud fra dine egne undersøgelser, kan du prøve at konkludere på noget, der er generelt. Kort sagt, så anskaffer man sig sin egen data og prøver at udlede en sammenhæng eller et mønster derfra. Men udover tilgangen til din undersøgelse, skal du også finde ud af, hvilken slags metode du vil bruge i din undersøgelse. Der skiltes ofte mellem 2 forskellige slags metoder, den kvalitative og den kvantitative metode. Lad os starte med den kvalitative. Den kvalitative metode er en fælles betegnelse for en række videnskabelige undersøgelsesmetoder, der anvendes, når forskeren ønsker at undersøge noget, som er vanskeligt at iagttage og måle. Undersøgeren betragter oftest her forskningsfeltet som et subjekt frem for et objekt. Det vil sige, at den kvalitative metode vægter indlevelse og forståelse frem for talværdier, der er kendetegnende i den kvantitative metode. Former for kvalitative metoder. Du kan vælge enten at lave et kvalitativt interview eller observationer i din kvalitative undersøgelsesmetode. Det kvalitative interview er et forskningsinterview, der forsøger at forstå verden ud fra interviewpersonens synspunkter, udfolde den mening, der knytter sig til deres oplevelser, afdække deres livsverden forud for videnskabelige forklaringer. Brinkmann og Kvale 2008 side 17. Super godt defineret. Der findes flere forskellige måder at lave et interview på. Du kan vælge at have et struktureret interview, semi-struktureret eller ustruktureret. Men det menes der, hvordan det er, at du holder din struktur i din interviewguide. Det vil sige, holder du en fast ramme gennem hele interviewet, har du faste spørgsmål, men alligevel er åben over for noget diskussion, eller kører du det lidt på gefühlen. Det er flere forskellige måder at lave et interview på. Den næste måde at lave en kvalitativ undersøgelse på er ved at observere.
Observation er en undersøgelsesmetode, hvor forskeren observerer de samfundsforhold eller de sociale forhold, der undersøges. Der findes rigtig mange former for observationer. Det kan være deltagerobservation, hvor den observerende han vælger at gå ind og deltage i eksempelvis en leg i en dus. Det kan være systematisk observation, hvor man observerer på visse tidspunkter og observerer efter noget specielt. Eller usystematisk observation, hvor man vælger at observere det hele og prøve at drage de vigtigste ting ud fra de observationer. Tak for det, Glenn. Modsat den kvalitative metode, er den kvantitative metode mere de hårde data. Det er altså data, der omfatter opløsninger, der forholdsvis let kan tælles, måles og vejes. Det kan eksempelvis være højder, alder eller vægt. Kvantitative metoder kan generaliseres, men går ikke i dybden. Der findes forskellige former for kvantitative metoder. Eksempelvis telefoninterview, hvor man svarer enig eller uenig, noget der let kan måles. Eller spørgeskema, hvor brugen af spørgeskema gør det muligt at tælle og kvantificere svarene og sammenligne forskellige kategorier af respondenter med det, de har svaret. Brug af spørgeskema kan således pege på sammenhænge, mønstre og variationer, som skal udforskes og forklares. Eller halltest og tilfredshedsundersøgelser, som du kender fra diverse butikker osv. Tak, Mathias. Næste punkt i dit undersøgelsesdesign er etik. Der kan være nogle etiske overvejelser at tage hensyn til med hensyn til dit undersøgelsesdesign. Det kan være, at du har en uetisk problemstilling eller et uetisk emne, som kan være, at du skal forberede dine respondenter på, inden du overhovedet udfører din undersøgelse. Der kan desuden forekomme nogle dilemmaer i din dataindsamling. Hvis du nu afleverer et spørgeskema i en folkeskoleklasse, deltager alle så af fri vilje, vil det kunne påvirke deres svar. Er det nødvendigt for dig at give dem al information omkring din undersøgelse, inden de går i gang? Kan det have indflydelse på din undersøgelse? Har du nogle private, intime spørgsmål? Er det nogen, der skal komme til sidst? Skal de komme først? Eller skal du helt undgå at stille dem? Og det sidste og vigtigste punkt er anonymitet. I anvendelsen og formidlingen af forskningen er anonymitet et af de vigtigste etiske dilemmaer. Og det er det fordi, at hvis du for eksempel stiller nogle private, intime spørgsmål, er det ikke sikkert, at respondenten vil fremstå ved navn, når de svarer på det. Det er vigtigt at have med i sine overvejelser og i planlægningen af din undersøgelse om, hvor anonyme dine respondenter skal være. Gennem din undersøgelse må du tage højde for fejlkilder. Fejlkilder er forhold, der kan give anledning til fejl i din undersøgelse. Du må som forsker stille dig selv det spørgsmål, om resultatet af din undersøgelse er påvirket af de metoder, der er brugt til udvælgelsen, indsamling og analyse af den information, du har skaffet dig. Fejlkilder er altså variabler, der kan have indflydelse på dit endelige resultat. Derfor er det vigtigt at være opmærksom på, hvilke fejlkilder du kan have i din undersøgelse. Ydermere er det vigtigt at have fokus på fejlkilder i de forskellige faser. Der kan være fejlkilder forbundet med dine interviews, med dine observationer, med din planlæggelse af hele undersøgelsen. Fejlkilder findes i mange former og størrelser. Derfor er det vigtigt, at du vurderer dine fejlkilder i forhold til dit undersøgelse. Når din undersøgelse er færdig, er det vigtigt at du vurderer, hvor valid den er. Validitet henviser til en undersøgelses gyldighed. Som Kvaal Brinkmann siger, validitet henviser i almindelig sprogbrug til sandheden, rigtigheden og styrken af et udsagn. Derfor er det vigtigt, at du på sammenhæng mellem den teoretiske og praktiske del, har du stillet de rigtige spørgsmål i forhold til den problemstilling, du undersøger. Tak, Mathias. Næste punkt er generaliserbarhed. Generaliserbarhed refererer til, hvorvidt resultaterne i en undersøgelse må antages som universale. Det vil sige, at kan resultaterne fra den givne undersøgelse overføres til andre instanser. Forskning, der har til formål ikke at være generaliserbar, er ikke nødvendigvis mindre lødig end forskning, der stræber efter at være generaliserbar. Og til sidst, reliabilitet. Reliabilitet vedrører konsistensen og troværdigheden af forskningsresultater. Reliabilitet behandles ofte i relation til spørgsmålet om, hvorvidt et resultat kan reproduceres på andre tidspunkter af andre forskere. Det var det, vi havde, og vi håber, du er klar og godt klædt på til at lave dit eget undersøgelsesdesign. Held og lykke. Gør verden klogere. Vi snakkes ved. Hilsen, Glenn og Mathias. Farvel og på gensyn.